Ja, hej. Der er så pause i Jørgen Riberts forelæsning, og vi er nede og skal have en smøg. Hvad er sådan dine første umiddelbare tanker her i pausen? Mine første umiddelbare tanker er, at jeg synes, det er rigtig, rigtig spændende. Jeg glæder mig til at få anden halvdel. Jeg synes, hans fremlæggelsesmåde er enormt inspirerende. Det er faktisk lige pt. Den, jeg har lagt allermest mærke til, som jeg godt kunne forestille mig, at jeg kunne bruge til noget. Også indholdet af foredraget synes jeg er yderst interessant, og jeg synes, det føles mere relevant nu, end det har gjort de sidste dage. Det er måske også, fordi man er begyndt at få koblet noget mere viden på, og begynder sådan at vide, hvad det egentlig går ud på, det her. Kan du folde noget mere ud omkring, hvad det er, du tænker på formen? Eller den form og indhold sammen? Altså, kan du konkretisere det mere? Jamen altså, jeg tror det, som jeg rigtig godt kunne lide, både tidligere i dag, men også nu, det er, at det begynder at blive lidt mere indsnævret, hvor jeg synes, det hele har været lidt flyvsk indtil videre. Altså med det historiske perspektiv og så videre. Nu er vi inde i læringsrummet, jeg kan begynde at se sådan virkelig formålet med medier og så videre i forhold til min lærergerning, og også i forhold til mine elever, synes jeg.